så kan man sgu se, at det her, det er blevet en del dybt. Og ja. Så er det blevet dybt, det her. Nå. Ja, man kan se, der kommer meget sne her siden sidst. Viking power. Dude, prøv at se det her. Jo, man kan ikke se den kæmpe store havle snestorm, der er på vej lige nu. Satan. Hvad er det her? Sådan en havle snestorm. Så sygt. Tjek det her, mand. En kæde, den er bare fuld. Nå, som der er man her i dag, så kan man se, at der er en del sne. Jeg har ryddet det, men det her, det er kun en lille bit del af, hvad der kommer til at ske. Jeg tror helt klart, at det kommer til at blive en sindssyg jul, og jeg tror også, det kommer til at blive en syg januar måned. Så ja, det der, det er bare en smal ting, det der. Så, rejse alle sammen til havnen her, og jeg håber, I så mine andre clips der, og der kunne man se, at, min cykel den er gået i stykker. Altså, fra morgenen, der var det sådan, næsten en storm. Men problemet er her, at min cykel er nu er gået i stykker, fordi kæden er gået i stykker, og at og at gearet den også er gået i stykker. Og op ved universitetet, der var det, at nu kan man ikke se det nok, men det gik helt op til mit knæ. Men der var en del sne, som gik op til mit knæ, fordi det ikke blev ryddet siden her efter storm her. Så det er rimelig sygt. Men det er i rapporten. Der er ikke så meget andet. Og jo, faktisk skal jeg i gang med unit-testen, hedder det. Og at det går meget fint. Altså, vi er næsten færdige med den, og jeg må indrømme, at jeg er ikke særlig god til det. Men i hvert fald det går der fremad, i hvert fald med hensyn til rapporten. Så jeg håber i hvert fald, at vi bliver færdige med den. Det tror jeg også, vi gør. Så tak fordi I så med. Peace.